Godt. Det er fedt at se så mange glade ansigter i dag. Så mange, der er klar på at udvikle sig selv og motivere sig selv til at blive bedre til det her. Arbejde med deres mål og det hele der. Jeg har lige startet med at gennemgå dagsordenen for i dag. Og den går ud på, at først så vil der være noget intro til de her læringsmål. Hvad I kommer til at lære i dag. Hvad pointen med i dag den er. Og så vil det være, jeg vil fortælle lidt om mig selv. Hvem jeg er og min transformation. Hvad jeg har gået igennem. Så I måske kan jump nogle shortcuts og komme lidt hurtigere til det. Ikke fordi jeg er på noget gode stadie eller noget som helst. Men komme lidt hurtigere i gang. Og undgå nogle af de stadier jeg har været igennem. Forhåbentlig. Så vil det være noget inner game, mindsets og beliefs, som jeg vil gennemgå mere. Altså sådan rent, jeg vil glæde ordentligt på til at komme ud i aften. Sådan en måde at tænke på, hvordan jeg oplever det forlagtigt at være, og måder at tænke og agere på. Og så vil der også være noget workshop. Og ja, der vil være nogle praktiske, helt basale og gameteknikker, som jeg bruger. Og det vil jeg præsentere jer for. Det er games, som jeg bruger konstant, hele tiden, og så igen og igen. Det vil jeg præsentere for jer, så I kan gå ned i byen og bruge det lige med det samme her bagefter. I vil også få mulighed for, eller I vil også få lov at øve lidt på, der vil være nogle søde damer, som er klar på, at man kan øve lidt på dem. Og så I selvfølgelig også øve lidt på hinanden, hvis I er mere til det. Så vil der så være den her impro session. Impro session. Det vil så også være en del af det, hvor vi på et impro-workshop, impro-teater, hvis nogen af jer kender det. Det vil jeg så præsentere for jer, når det kommer. Ellers så vil der også måske være et par gæstetalere, som lige vil holde et kort oplæg. Og så selvfølgelig være spørgsmål, og spørgsmål, dem er vi også velkommen til at tage undervejs. Hvis nogen har noget, så kører vi bare på, når det lige gælder. Så er ikke nogen folk, der sidder og skal tænke sådan en hel aften her, om de samme spørgsmål og så videre. Dem tager vi bare undervejs. Det er helt i orden. Men vi prøver at begrænse alt, så der ikke bliver alt for meget snak. Fordi hvis jeg først kommer i gang med at fortælle historier, så kommer jeg sikkert i byen i aften. Så. Men lad os stille og roligt begynde her. For det første så er noget læringsmålet med, det er at forstå en succesfuld gamers tankegang. Hvordan man som succesfuld gamer tænker, og hvad det gør, man får den her succes. Gang på gang. For det jeg oplevede, det var, at jeg gik meget lang tid i gamet uden succes. Virkelig var, jeg havde bare lyst til, jeg ved ikke hvad jeg havde lyst til, jeg havde lyst til at quit i hvert fald mange gange. Men jeg blev ved. Og så nåede til et stadie, hvor det hele begynder stille og roligt at gå op i en høj enhed. Det hele begynder stille og roligt at spille for mig. Og der kommer mere og mere succes. Så jeg vil gennemgå min tankegang blandt andet, og hvordan andre succesfulde gamere, jeg har mødt tidligere tænkt. Så vil det være noget med at overkomme de frygter, man går igennem for at få en større succes. Der er så mange frygter det her. Frygten for approach, frygten for afvisninger, frygten for bare at gå ud, frygten for at vise, hvem man er, frygten for at have sex, det er også en frygt, og frygten for succes. Der er masser af forskellige frygter det her. Det vil vi også komme ind på. Derudover så det her med at kunne acceptere afvisninger. Det er også et af målene med i aften, at I skal kunne acceptere, afvisninger og lære at håndtere de afvisninger her. Fordi det er det, som jeg oplever er hårdt for rigtig mange. Det er at få afvisninger, og så hvordan man skal gribe dem an. Derudover så, mit mål med i dag, det er så også at gøre det til approach maniacs, kino machines og closer kings. Så når jeg kommer fra her i aften, så har jeg lidt en følelse med, hvad det er for noget, og hvordan man bliver rigtig god til det her på en kort periode. Det er også noget, som jeg siger til min wing Magnus der, inden for 3 måneder, så kan jeg opnå det, som jeg opnår på 4 år. Det behøver ikke så lang tid det her. Hvis man bare går ud, er derude, går efter det, så er der ikke noget, der behøver at tage lang tid, for at man opnår en større succes. Hvis man bare har det rigtige mindset, så ja, det er i hvert fald det, jeg prøver at give jer, så I kan så tidsramme her cirka 3 måneder for at opnå en større succes, hvis I virkelig går all in med det her. Og så er selvfølgelig absolut et mål, det er, at I får mere succes efter i dag, end I har haft tidligere. Om så er det bare, I kommer fra forskellige steder i gamet og opnået forskelligt, og har været her i forskellige tidsintervaller og perioder og så videre. Så en af målene det er også bare, at I får bare lidt mere succes, end I har haft tidligere. Hvis jeg bare kan gøre jeres game et lille tak bedre, så den her aften den er lykkedes for mig.
Selvfølgelig vil jeg gerne gøre det meget bedre, men bare en lille tak. Det vil jeg være meget tilfreds med i hvert fald. Og så det her med, så vil jeg også komme ind på, men det er det livsstil, det game. Det er altså ikke noget, man opnår over en weekend. Man kan godt blive rigtig god på en weekend, men for at blive rigtig dygtig til det her, så kræver det altså længere tid. Men lad mig stille og roligt gå i gang.